Jeg blev eksamineret af klaverstemmer i 1982 og har derfor en hel del års erfaring som klaverstemmer. Jeg har stemt mange steder i private hjem og på koncertsteder. Og jeg bruger udelukkende ørerne til at stemme efter, ikke noget apparatur. Og stemmegaflen, det er den, jeg går ud fra, når jeg skal sætte kammertonen.